politikere rigtige kager. Vi får se, om det er de rigtige kager, men vi har i hvert fald to rigtige politikere i blandt. Frisk fra finanslovsforhandlingerne her ved frokosttid. Ja, vi er faktisk blevet færdige. Det er det, ja. En dejlig fornemmelse. En god fornemmelse, og så kan jeg også være her. Og så kan du koncentrere dig om det og bage her. Ja, men må jeg sige, at prioriteter i år. Velkommen. Og Frank Jensen, overborgmester i København. Jeg spiller lidt på, Frank, hvor langt går det territorium, inkluderer det Amager og Bændersælger? Ja, ja. Hele Ørestad, også med det sorte tårn, som sådan. Man har set. Det er til, som der er nogen, der har gjort rigtig meget reklame for, det er også en del af. Så du som overborgmester og Margrethe Vestagers i på hjemmebane. Ja, vi synes det. Og her har vi så Jeanne Kornum, fotograf og journalist i dette tilfælde med begge dele. Jeanne, hvad er du vildt med bogen? Ja, jeg har jo gerne vil lave en rigtig kogebog, hvor man kunne gå hjem og bage kærene selv bagefter, samtidig med, at man får en god historie med. Sådan at man både får en kage og en oplevelse, man kan servere. Og så en anekdote. Og så en anekdote. En rævekage. Jeg synes, det er en åbenlyst god idé. Og jeg synes også, at de opskrifter, som er kommet med, de udmærker sig med, at det er lige til at gå til. Altså, der er ikke noget her, som man ikke kan klare, hvis man bare er sådan selv videre noget i køkkenskriver. Og det synes jeg er et stort forhold, og det gælder også politik. Altså, det er jeg også, der er åben for alle, uanset om man er nede på et køkkenskriver eller ej. Og nu hvor vi har taget fedtafgiften væk, så synes jeg, der er stor basis for at bage den rigtig, rigtig mange gange, fordi prisen jo så forhåbentlig falder. Frank, du gang og køkken, er det ses I ofte, eller er det ja, fordi vores køkken er inde i stuen, så jeg ser det. Hver gang jeg træder ind i min dør, så ser jeg mit køkken. Så der er rigtig meget, jeg kunne lære. Nu skal vi have det der rævekagehistorie. Og jeg synes, du skal lægge ud med din far. Altså de 5 år, hvor jeg var justitsminister, der havde jeg den samme ordfører fra Venstre som retsordfører, nemlig Birthe Rønn Hornbæk. Og det er de færreste, der ved det, men hun er faktisk, kan være en meget charmerende menneske. Det er de færreste, der ved, men selvom hun er det, og vi havde et nær forhold til hinanden, så kan man komme ind i sådan nogle meget lange forhandlingsforløb, der slider rigtig meget på, jeg tror, at Margrethe har genkaldt sig fra de seneste dage med Enhedslisten. Altså man kan komme dertil, hvor man næsten ikke kan holde hinanden fysisk ud og være sammen. Og sådan et forløb havde Birthe Rønn og jeg haft med hinanden. Og det vidste Birthe så også godt om. Jeg tror nok også, at hun synes, at selv hun skulle noget på væggen. Så da hvor jeg sad nede i Folketingssalen på min ministertaburet, og skulle op og besvare spørgsmål over for Folketinget, så pludselig så kastede der sig sådan en mørk skygge henover, og jeg sad og skrev ind i nogle papirer. Så kiggede jeg op, den der mørk skygge, der var kommet henover, og det var Birthe Rønn Hornbæk, der var sådan listet ind på mig der i salen. Så stod hun foran mig, og så sagde hun, Frank, nu får jeg lyst til at ugle dit hår. Så sagde jeg bare, Birthe, det gør du altså ikke, der er kamera på, gør det ikke, Birthe. Og det værste var, at jeg lige skulle godt kunne finde på det, netop fordi hun vidste, at der var kamera. Tænk til, at hvis du så begyndte at ugle hendes hår. Det krævede jo lidt mere tid, kan man sige. Men du har også set, en gang lavet din egen kogebog. Ja, det er faktisk ikke mig, der fortæller det. Nej, det er ikke en af de andre, der fortæller det. Det er Morten Østergaard, der fortæller det. Du er beskeden nok til ikke at fortælle det. Det er ham, der fortæller det på min vej. Nej, men det var fordi, at nogle dybt her, jeg tror, hun får til 70, altså man tror ikke, at hun fylder 40 eller et eller andet, til at være rasende godt ud. Men i hvert fald havde hun fødselsdag, og så ønskede hun sig noget til sin kultur. Og jeg tror egentlig, hun havde tænkt på potter og blander. Men så fik jeg den idé, at vi skulle lave en radikale kogebog til hende. Og så bidrog alle fra høj og lav med forskellige kager, så nu har vi sådan en radikale kogebog. Og der er til en meget, meget, meget stor buffet for nye og gamle radikale, som kan svært ved at beskytte sig. Jeg har et helt særligt forhold til nogle dybkager og hendes alder. Nu har du jo afsløret, at hun er kommet over 70. Jeg fik helt den store brøde, efter at have været medlem af Folketinget et par år. Og så inviterede Lone Dybkær til reception i anledning af hendes 50-års fødselsdag. Og så gik jeg hen og sagde til Lone, at jeg beklagede, at jeg ikke kunne komme til hendes reception i anledning af hendes 50-års fødselsdag. Og så sagde hun, gud, Frank, hvorfor kan du ikke det? Og så var jeg jo nødt til at sige sandet, fordi min mor også bliver 50 den dag.